På nogle dage er bombardfiskeri det eneste, der virker, og i dag der er vi taget ud til Gunnar Fiskesø, hvor vi vil vise jer fiskeri med flydende og synkende bombarder. Så hvis du vil lære mere til bombarderfiskeri, så med her. Jeg er lige ankommet til Gunnar Fiskesø, og i dag der skal vi prøve at fiske med bombarder. Og jeg starter ud med powerbait, og det fisker jeg aktivt, og det gør jeg for ligesom at afsøge selve området omkring søen, for at se, om jeg kan lokalisere, hvor fiskene står henne. Så nu er det bare lige at se, om vi kan være heldige at støde på en fisk. Jeg kan se, at det har regnet en del i går, og det betyder, at vandet i dag det er en del grumset. Og derfor har jeg valgt, at vi fisker med lidt mørk farver, og det er mere fordi, at vi også har lidt sollys, der skinner ned på søen, som danner ligesom den her hårde kontrast. Havde det nu ikke været sollys, så havde jeg nok taget lidt lysere farver som orange eller gul. Men på den her måde så skaber selve det mørke powerbait en kontrast, når fisken ser powerbaiten komme, og solen rammer powerbaiten, så vil den ligesom skabe en større kontrast i og med, at det er en mørk farve, og vi har sollyset, der skinner på det. Nu har jeg lige fisket et stykke tid med nogle mørke farver. Det her det er jo en brun powerbait, og der sker ikke rigtig noget. Jeg kan se, at der er aktivitet længere ude i søen derude, men der sker ikke rigtig noget. Så nu prøver jeg ligesom nogle triggerfarver, og triggerfarver det er jo ligesom sådan lidt mere punkfarver, som gul og lyserød og orange og en fluorgrøn for eksempel. Så nu hælder jeg lige den her ind, og så prøver vi lige at skifte farve og se, hvad der sker. Jo, den kører. Jeg har lige lavet et farveskift til orange powerbait, og der skulle faktisk ikke mere et kast til og 2 spænd på hjulet. Så er jeg løber med fløjt døde nu. Det ved jeg ikke, om vi kan se, men det suser derudad. Så skal vi ikke satse på, at den bliver hængende. Ja da! Når man fisker bombarder, så har vi jo typisk rigtig lang forfang op til omkring 3 meter. Og det betyder, at man skal bruge et langt net for ligesom at kunne nå dem, når du får dem ind. Det er i hvert fald en fordel. Så tror jeg, vi er ved at nærme os noget her. Upti! Ja da! Så er krogen ud. Det var første fisk, så det ser ud til, at det bliver et skarpt farve i dag. Det er dem, der rykker. Så lad os se, om vi kan tage en mere. Det var første fisk, og tydeligvis en orange powerbait, de vil have. Så nu er det bare med at få formet noget bait, og så se, om vi lige kan nå at tage en mere, fordi at de begynder at trække lidt længere ind mod os. Vinden har ændret sig lidt, så jeg tror, det har noget at sige. Så nu prøver vi lige, om vi ikke kan lokke en fisk mere. Det jeg gør, det er, at jeg ruller stille og roligt ind, lige 3-4 omgange, rigtig langsomt. Og så holder jeg lige en kort pause, fordi hvis der nu skulle være noget, der følger efter avnen, så vil den begynde at dale, i det jeg stopper, og så potentielt trick den til at hugge. Hvis man mærker et lille bump på linen, eller et lille nyk eller andet, så er det simpelthen bare med at slå bøjlen over og vente og se, hvad der sker. Sker der ikke noget for 10 sekunder, så prøver man bare igen. Så fik vi lige skiftet plads, og det tog lige et par kast, men nu kører fløjt løs derude. Så lad os lige give den 10 sekunder, og så se, om der er kontakt. Ja! Sådan da. Det var det lyse farver, der simpelthen skulle gøre udslaget i dag, kan jeg se. Nu startede vi jo med lidt mørke farver, og så gik vi over til lyse farver, og det viser også bare, hvor effektivt det kan være, at man simpelthen får skiftet farver for ligesom at se, hvad det er, de vil have. Vi havde også lige en mørk periode, så det kunne godt tænkes, at det var det, der lige gjorde udslaget. Men det her, det var så en lys grøn farve, den her, den huggede på. Og inden det, der havde jeg faktisk lige et take på en orange. Sådan der. Fik vi lige en fisk mere. Lidt mere størrelse på. Fin fight. Flotte finner. Så det er bare hammer sjovt. Fiskeri med bombarderflåde, jamen det er jo egentlig ligesom almindelig flådefiskeri. Bombarderflåde kendetegnes ved den her aerodynamiske form, som gør, at du kan kaste længere ud i søen, og derved affiske mere vand og potentielt også fange flere fisk. Bombarderflåden, de kommer i forskellige størrelser og variationer, og du kan få nogle, som der er flydende, og du kan få nogle, som er intermediate, hvor den daler langsomt ned igennem vandsøjlen, og du kan få nogle, som er hurtigt synkende. Fælles for bombarderfiskeriet, jamen det er den måde, du rigger den op på. For eksempel fisker du med flydende bombarderflåde,
jamen så skal du bruge en gummistopper, du skal bruge små enkeltkrog, har jeg bedst erfaring med, fluorocarbon line og en trepunktsfyld. Hvis du rammer en af de dage, hvor du skal opsøge fisken, så er det helt klart en fordel at skifte til det synkende bombarderflåde, hvor du hurtigere og mere effektivt kan affiske mere vand. Selvfølgelig monteret med et mikroblink, eller hvad det nu lige, en flue, eller hvad det lige måtte være. På den her måde, så får du afdækket mere vand, og der potentielt også for at fange flere fisk. Plus at en synkende bombarderflåde, jamen er det i nogle søer som den her sø, jamen der går vanddybden lige fra 2 meter til 6 meter, og det flydende bombarderflåde når ikke helt ned på 6 meters dybde, og det er her, hvor det synkende det kommer ind i billedet, og det kan være super effektivt på svære dage. Så fik vi lige fisk på synkende bombarder med mikroblink. De skulle bare lige findes først, men så kom den også. Jeg havde lige en del hug før, men nu fik den endelig taget den. Nu må vi lige se, hvad der dukker op her. Sød lille en. Ja da! Woohoo! Ja! Nu har vi været igennem et par mikroblink, og der sker ikke rigtig mere lige nu. Jeg har testet lidt forskellige farver, og både mørk og lys. Fiskene har jo set de her farver en del gange, og nogle gange jamen, så er det bare, at det med at skifte, det er nøgleordet. Og prøve forskellige former, forskellige farver og variationer, og på den måde ligesom for at finde ud af, hvad det er, de hugger på. Fordi som sagt, nu har jeg set den her farve måske 50 gange, og i og med, at man skifter til en ny farve, så kan det være, at man kan provokere dem til et hug. Så nu synes jeg, at vi skal prøve at gå op i butikken og se, om de har et eller andet, som ørren ikke har set før. Det jeg kigger efter, når jeg skal købe mikroblink, det er gerne nogle kontrastfarver, sådan som den her, sort og gul. Eller det kan være den her, den er grøn og sort, og gerne forskellige former og variationer af dem. Og man kan selvfølgelig også nogle gange på de lidt mørke dage gå efter de lidt mørkere farver. Den her guld på bagsiden, og så er den helt sort. Så jeg tænker, at vi lige tager et par stykker med, og så tager vi med til søen. Og så ser vi, om vi ikke kan lokke en ørred eller to. Den er også fint. Nu har jeg lige prøvet at tage et par kast i den her retning her. Nu tænker jeg lige, at vi prøver en ny retning, for at se, om der skulle gemme sig en ørred derovre i stedet for. Fordi at de trækker jo rundt i søen. Så det er jo med, at vi lige bliver ved med at prøve at affiske forskellige områder. Og det kunne jo være, at vi var heldige, at der var faktisk bølge på der, kan jeg se. Kom så, kom så. Der kan jeg sgu bare se. Hold nu kæft. Det sagde jeg ikke, jo. Så. Kom så. Ja. Yes! Ja da! Sådan, mand. Her har vi så et eksempel på, hvor effektivt bombarderfiskeri med mikroblink det kan være. Fiskeriet med powerbait, det var gået lidt død. Der skete ikke rigtig noget, men vi kunne se, at de var aktive. Så vi valgte at sætte et mikroblink på, og så en bombarder, der gik lige under vandoverfladen. Der skulle faktisk ikke ret mange kast til, før den her har taget blink. Så igen, mikroblink og bombarder, super effektivt.